תתקשר אליך, תתקשר אליך.
innovacional, sabe? Ja, det tycker jag. Det
weil das wird mir auch angezeigt. Thank you.
vorne und dann die Kanne mit dem Bord. Hvorfor er det nu op, Jørgen? Hvorfor er det nu op, Jørgen? Hvorfor er det nu op, Jørgen? Hvorfor er det nu op, Jørgen?